Justin Chelsea. Yeah. Ja, jeg har tidligere kørt, jeg kunne ikke lide det, så kunne jeg sige, at jeg ikke skulle. Jeg synes, at jeg er lidt fast. Jeg kan ikke sige, at jeg er lidt fast. Ja, ja. Og så kan jeg også finde, at det er for at få. Ja, ja. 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 Ja, ja.